Jeg står på Goddersgade for noget tid siden. Spiser en is, champagnebrus, fantastisk is. Står og hygger mig. Passer mig selv. Det gør jeg tit. Så kan jeg se, at der kommer en fyr ind til mig. Og jeg kan se, at han skal sige noget til mig. Det kan man bare se en gang imellem. Han er ikke fra Danmark. Det kan jeg se. Han er fra Pakistan. Det kan jeg bare se. Og jeg står der og hygger mig. Og så går han hen til mig og siger, du er ikke sjov. Du er her dårlig, mand. Du er her lort. Jeg hedder det der fucking tryl. Jeg kan godt se, at jeg har taget lidt på. Og jeg kan godt se, at jeg er ved at blive lidt tyndhåret. Men så meget ligner jeg kraftedeme ikke fedt og trylleklovn Rune Klan, du. Det gør jeg ademame ikke. Og han er jo helt forvirret, ham bassemand der. Så jeg må hjælpe ham. Så jeg siger, nej, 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 nej. Jeg er ikke Rune Klan. Jeg er Uffe Holm. Så kigger han på mig og siger, du er endnu dårligere, mand. Du tryller ikke nok, mand. Seriøst, jeg står sådan her. Jeg står om det der is. Og jeg efter det her film med dans, der er blevet en lille gentleman. Så jeg siger til ham på en pæn måde, fuck nu af med dig, din kæmpe spasser, mand. Ikke? Jeg kan godt se, vi kommer ikke videre. Så kan jeg mærke, at han vil tæske mig, og det kunne jeg kunne ikke lige overskue det der, du. Jeg lige købte den champagnepose der, mand. Jeg havde smidt papiret væk, jeg kunne ikke ligesom lige lægge den nogen steder. Og jeg vurderer, jeg kunne godt have tæsket ham, men det er sammen også arrogant at slå en mand ned på åben gade med en is i hånden, ikke? Altså, det, der er grænser for, hvor champagtig man kan være, ikke? Tut. Og han vil bare op og slås, og han prøver lige at få mig op i det røde felt ved at provokere mig ved at trække morkortet. Så han kigger mig lige ind i øjnene, så siger han, jeg knipper din mor. Jeg siger, har du set hende? For fanden gør du det, mand? Du er da en flot lille dreng. Der kan jeg godt se på ham. Der er sgu lidt forvirret der, du. Du er ikke lige den reaktion, han havde regnet med. Så han kigger bare på mig igen, så siger han, jeg knipper din mor. Det kan jeg forstå. Det gør du bare. Nej, men jeg tror, min far bliver lykkelig. Han gider nemlig ikke at knippe mere. Han er træt. Det har han gjort i 40 år, du. Så jeg går bare frem. Han står sådan... videre. Så op ad min bil, kører hjem af. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har lagt mærke til det. I København, det popper kraftedeme op med indvandrerkøreskoler. Alle steder. Fantastisk koncept. De blander helt lortet sammen. Du kan se det på lang afstand. Sort BMW for 86. Godt sænket. Så nogle brede fælge. Du kan bare høre. Så det er et kæmpe skilt på taget, hvor der står sådan noget Ahmeds køreskole og shawarma. Kig forbi. Og jeg tænker, jeg skal lige tjekke ud, hvad det er, det der. Jeg lever ligesom af at fortælle røverhistorier, så vi må se, hvad det er. Ikke? Så jeg kører op på siden af den her bil her. Der sidder en dreng på 17 år. Han er ved at tage kørekort. Han er nervøs. Og det kan man godt forstå. For man kan ikke få øje på kørelæreren nogen steder. Fordi hans sæde, det ligger jo kraftedeme så langt tilbage, mand. Ikke? Det er rigtigt nakkestøtten, den rører kraftedeme bagsædet, du. Der sidder to damer i burka og seks børn. De skal lige have et lift i fils eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad der sker, mand. Så den ene barn får øje på mig og siger, det er Rune Klan, mand. Nu holder du fucking kæft med det der, hvor der styr på din komikernavn, mand. Jeg lyver faktisk lidt. Man kan faktisk se lidt af kørelæren. Du kan se hans næse. Det der araberhegn, der bare stikker op, mand. Er der sunshine, mand. Der bliver jeg sgu også lidt nervøs der. Jeg råber lige til ham fyren, han siger, kan du komme ind til siden, mand? Der er en hej inde i din bil. Det er sgu da dumt, det der, mand. Det er da farligt. Det er da ikke dumt, mand.